Christian, velkommen til. Du kommer fra KBA. Hvordan har det været at komme til Kolding IF? Jamen, jeg synes, alle har taget rigtig godt imod mig til at starte med. En rigtig sympatisk og sød tro, jeg er kommet ned til. Hvad er det, der har lukket dig fra den ene del af byen til den anden? Jamen, ikke at et ondt om KB. Jeg havde det rigtig godt i KB. Rigtig søde mennesker dernede også, men der er jo anden division at spille for her i KIF. Så det er hovedsageligt derfor. Hvilken type spiller er du på banen? Uha. Jeg er nok, hvis jeg selv skulle sige det, den lidt kreative type med... Ja, vil gerne forsøge at sætte medspillerne op og måske også selv komme i fokus en gang imellem. Og ja, forsøge at skabe noget. Hvordan er du blevet taget imod hernede? Jamen som sagt, det er en rigtig sød truppe, der runder rundt bag mig nu. Og de har alle sammen været super flinke og taget godt imod mig. Hvad er dine egne forventninger til den kommende sæson? Jamen, jeg har affulgt med fra sidelinjen på den anden side der, så langt eller så meget som muligt. Og jeg ved, at de var tæt på opringen sidste år, så jeg håber, at vi kan spille med ind i sjov.